Jeg havde en idé om at bruge alle Kruses sider. Jeg maler meget i forvejen, så jeg så det nok lidt som et lærred, jeg kunne tegne på. Jeg fik mere lyst til at arbejde med streger og strukturer end deciderede motiver. Jeg kunne dog ikke helt nære mig for at lægge et barberblad i bunden af mit skæggede krus.